Hej og velkommen til den her Golfit-video. Hvad spiller vi nu? Den er godt nok hardcore. Vi spiller Crazy Village. Ej, jeg springer ikke nok fart på. Rigtig crazy. Achievement, holding one. Det starter ikke så crazy, vel? Det er meget crazy. Vi får den alle sammen holdet. Det er måske lidt for crazy til mig. Jeg hang fast i bordet igen. Jeg er simpelthen så sved lige nu. Det er også uheldigt. Nå, men jeg kan godt lide lige at ligge hernede. Så jeg kan godt være lige at være den bagerste i foot-tog. Ja, yeah, det er også lidt hyggeligt. Okay. En skal være det. Til gengæld er jeg ikke ude for banen, så det er jeg glad for. Ja, men jeg også. Nej. Kønne, jeg synes, det så hyggeligt ud derude for banen. Ej, nå fag. Så er der foot-tog. Der er et... Blokke mit skud. Foot-tog med lange Jan. Er det mig? Det er, nej! Jo, kom og skrub lange blokker. Jan i. Nej! Du ringer jeg selv i. Nej, du har ikke noget mod at se. Jeg tager bare sidste pladsen her. Er der, okay. Der er ned til en 6'er. Ej, Beduna hun går altså også sidste nu. Nogen vil mene, at jeg vil ligge på en del første, hvis jeg kunne finde ud af at spille på lovligt. Choker man lige, når man sidder og ventet på de andre. Miau. Ui. Jeg ved ikke rigtig, hvor byen er derinde, selvfølgelig. Nej, vent. Hvor er jamen, ved du så, hvor crazy-delen er? Crazy-delen, den kommer på hold 5, siger jeg. Så bliver det sat med crazy. Oj, det var tæt på, hvad crazy shot det der. Ja, det var faktisk rigtig dårligt. Nu skal jeg bruge ikke så snab på det her. Okay. Den triller den hele vejen, eller no? Jeg kommer... Okay, nærmere mig. Jeg kan stille dig for påske. Teammates. Skøb it. Jo, kan du ikke lige... Ja. Yes. Nej! Jeg har forkert en navn på alle sammen. Ja, det har jeg også. Ja, det er også det er mega fyrende. Ja, men jeg forstår heller ikke helt, fordi... Har vi samme... Ja. Vi har samme farve som før, ikke? Jo, fuldkommen samme skins. Så I skulle stadig rød, ja. Men det ja. Er... Men hvem er det på jeres? Det er Bimse hos mig. Det er Bimse hos mig også. Hvorfor? Ja. Hvem er det, der er mig? Bimse er Beduna hos mig. Ja, Bimse er Beduna. Ja. Okay, fedt. Men Saki er Saki. Isco er... Ja, selvfølgelig er jeg mig. Isco er Beduna, tror jeg. Ja. Nej. Nå, du var ikke ham, du sagde nej. Nej. Det er ikke værre. Alt andet end hende. Hvem skød lige der? Uffi, kan du skyde det? Ja, men jeg sad lige og koncentrerede mig om, hvem... Hvem der er hvem? Ja, men jeg tænkte på, om jeg skulle skyde direkte ned, men det skal jeg ikke. Lad mig se dit skud. Lad mig det se, for dit mig, skud. Der vil du da. Mig. Skud. Triller man bare i derfra, eller hvad? Det ja, det gør man. Hvis man er precisely. Jeg vil hellere hoppe herudfra. Det er sgu da... Det er mere udfordring. Ja. Er det ikke Isco? Nej, det er ikke nej, det er Beduna, der har lukket. Altså, jeg ved ikke helt lige, hvorfor navnene ikke kan lide os længere. Hvem er mig? Der står også Beduna oppe i hjørnerne der. Jeg tror faktisk, Saki han er ikke skiftet for mig. Nej, det er han heller ikke for mig. Der er kun én, Saki, og det er mig. Hvad med mig? Er jeg skiftet for nogen? Nej, du er også ens. Det er sådan en random navn challenge. Men Kønne er også Kønne, så. Ej, ja. Hvordan? Det er kun mig, skal du med og Bimse, der... Er det hele vejen over der? Så jeg fik en absurd lang vej. Jeg tror, du fik den gode vej. Altså, jeg fløj for langt. Måske? Kan jeg ryge igen? Nej, det kan jeg ikke. Ej. Er det den gode? Jeg fik den modsatte af de andre. Er det godt? Tror jeg. Det ja, tror jeg faktisk, det er. Dårligt. Ja, ja. Det ser godt ud. Men nå, det er tilfældigt, hvis man ryger i den. Ja. Jeg har bare brugt alt for mange slag inden, så det er måske meget godt. Jeg prøvede at springe hele den del over, men det er måske... Jint! Ej, så rammer det. Eller hvad? Eller hvad? Oder vars. Jeg tror, det var fjollet. Jeg tror, jeg er en fjollet, det tror jeg, Jeet. Så er det bare en... Er det her dumt? Du tre slag, du er Gucci. Jeg er Gucci flops. Jeg er Gucci flops. Jamen se, det er det. En dårlig start, det gør en god ende. Er det ikke det, man siger? Det har du lige sagt det okay, også. Okay, kan jeg ligge stille her allerede? Okay. Nej. Jeet mig, daddy. Jeet mig. Nej! Jeet absolut jeetet oven. Kan det ikke bare poppe ud sådan der, mand? Sagtens. Det sagde mig ikke i orden. Dårlig karma. Kønne, du tjekker heller ikke mere, hvad gør du? Nope.
Nej, det gør jeg da ikke. Jeg skal bare farve med. Ja. Jeg kan så fortælle, at man skal i den bagerste, hvis det er min bedste mulighed. Ja, ja. Ja, der vil jeg så bare lægge mig... Lige hernede foran mig. Altså, jeg har i maskinet den i 3, det tænker jeg er okay. Hvad gør den bagerste? Hvor kommer den så hen? Så kommer du lige ned til hullet. Oh. Den der er også okay, den med protein. Hvad skal jeg? Hvor ligger jeg? Hvad skal jeg? Nej, du er fucked! Jeg var ikke lige nede i hullet. Nå, det gør man ikke. Hvordan ligger jeg her? Det er lidt spændende. Du er for tung. Okay. Nej, okay. Nej. Og så klunker du den bare op i. Og sådan der. Ej, der ville jeg også være utilfreds, hvis jeg var dig. Hvis jeg var den røde bimse, som er iskud, så ville jeg også være. Bimse space dunket. Yes, det fik også en achievement. Så det er ærgerligt, han ikke spiller for sig selv. Nej. I dag. What? Hvor skal vi lige hen? Øj, vi skal langt væk. Ja. Yeah. Ja, der er sådan et dumt hop lige på den anden side der. Når det bliver hul. Okay, hvor er hul? Hvor finder det, vi skal i? Er det den der, det er syverne? Det er helt over hjørnet. Ah. Okay, det er lige for meget højt på. Okay, ja. Og der er også et andet hul. Jamen, jeg tror ikke, der er hul med den der brønd der også. Brønd? Det skulle jeg selvfølgelig ikke have fortalt, men... Jeg kan ikke brønd. Ja, der er sådan en lille ting til højre der. Okay. Wait, what? Nå, oveni ja, der. Ja, hvad? Ja, held og lykke med det skud. Det er den grå der, over den der... Nå, øj, det tager jeg faktisk den, du ligger med. Jamen, jeg tager den nu, klar. Yeet. Nej, jeg nåede ikke skud til dig. Yeet. Fik du 9? Nå, den. Selvfølgelig. Jeg yeetede den. Så jeg kan fortælle dig det. Lille spektator, altså. Jamen, jeg så det, fordi jeg skød. Og så fløj jeg henover. Nå. Det havde Værsing også sagt. Du elsker at se. Altså, spørgsmålet er, om det kunne betale sig. Må man godt bruge sig selv som bande, egentlig? Tænker jeg. Så altså... selv? Jamen, det er fordi, du hedder Iskob, og så hvis jeg bruger dig som bande, så er det vel mig selv. Ja, jeg vil sige, den er legit. Så længe du... Ja. Ja. Yeah. Du må gerne røre dig selv. Jeg fjorder den her. Godt, det er selvfølgelig ærgerligt. Det er rigtig uheldigt. Du elsker at se det. Øj, hvis du rød den der. Så rød derop. Så havde den rød i. Vil du under 14 også? Det er mig. Er det? Nå, det er Bimse. Selvfølgelig. Du har ikke noget mod at se det. Jeg har dobbelt jeres points. Vent. Det nej, der er ikke nok fart på. Ja, men det er der, hvor jeg kommer at være en yeet-maskine. Yeet. Men flyver man derovre igennem portalen, eller? Jeg yeetede den. Did you yeet it? Ej, for helvede kønne, jeg skal ikke herovre. Ej, jeg prøver at yeet. Ja. Der er det der spectator Claus, han lige kommer på banen her. Ej! Jeg prøver simpelthen igen, nu stopper jeg med i. Ej. I 3? Skal man ned i en af hullerne? Hvad? Jeg tror ikke, du skal ned i hullerne. Men hvor skal man hen? Du skal over. Du skal ned i det hul lige ved siden af dig, fordi spectator Claus, han ser det åbenbart. Ah. Men hvad? Okay, der er et hul i en stak der. Lige på 3, så tænker jeg, der må være et eller andet, der er op her. Det er sådan, man... Men jeg kalder den jo. Jeg siger det jo. Ja, altså, kan I lige se, jeg er helt heroppe, jo? Du har high ground. Du skal bare ind. Der er jo ikke en væg der på den anden side, hvad sker der? Okay, det her det er bare en lortevej. Der er lukket her, jo. Skal vi siden? Ned igen. Skal vi siden? Nej, ja, det skal jeg ned igen. Nå. Ja, jeg skal herud. Men ja, jeg det er en helt dårlig vej, det der. Prøv at tænke at lave et helt map, der er sådan noget der, sådan noget fint pusset noget. Det er crazy. Sådan noget clusterfuck, ja, det er noget... Bimse, jeg tager sidste pladsen. Ja, det er rart. Åh nej. Det var sådan rent tilfældigt. Åh, du elsker at se det. Men hvad? At folk de tyrer ind i den der ryger baglæns, det er rart. Jeg tror rigtig, de kan snyde sig over mappet. Ikke, nej, ikke på min vagt. Ej, okay, det her, det kan jeg mærke. Bliver man bare tippet op til start igen? Ej, det er bare sådan en uendelighed. Åh, nej. Åh, this is American. Så er det bare uendeligt. Oh my. Kør det bare. Så var du ude. Ej, okay, jeg lander her. Vent, er jeg i? Jeg tror, jeg er i. Er jeg i? Jeg er i. Han er bag. Du er ikke i, mate. Så skyd mig. Du skyd hurtigt. Den laver du ikke på mig, den der. Nej, så havde jeg også brugt alt for mange slag. Du er kun 2. Seriøst. You little. Er der ikke en, der skal op til starten igen, som kan skubbe til mig?
Nej, Isko. Kun dig. Er det irriterende, det der jo? Det er en forkert vej. Ja, det ved jeg. Det er ked af at sige, Bidune, men det er simpelthen en forkert vej, du går. Jeg hedder Isko. En gang til. Isko, du er dårlig. Another one. Jo, tak. Jeg er også sidst. En gang til. Men vi er enige om scoreboard, du kan man godt regne med, ikke? Jo. Jo. Ja, jo. Ja, det håber jeg. Nej, det kan du ikke. Du kan ikke lage med scoreboardet. Nej, det tænkte jeg, fordi Bidune var nummer 3, så tænkte jeg, det kan ikke være. Ej, nu stopper det. Du kan overhovedet ikke regne med scoreboardet. Jeg er Bidune der. Bare vel, det er bare 14, det her. Ah, nej, nu rører du ud. Nej. Nej. Jo. Den anden side. Nej. Nej, der rører man helt ud. Der er lige skud til. Nå. Nå, det er den dårlige, det er den rigtig dårlige side. Det er den meget dårlige. Så skal du lige nå at skyde. Og så skal du bare håbe på, at det går godt. Det går hårdt, husk det. Hvorfor kommer I andre i? Skyd, skyd, skyd! Oi, nu spørgsmål. Nej, den kunne jeg ikke. Nå, det er det. Det gider det ikke an på. Okay, det er så ikke i orden, eller? Fra en tredje plads til en femte plads. Altså, hallo. Åh, jeg ligger ikke sidst. Eller ikke sidst. Let's go. Hvor skal vi hen? Skal vi lige have? Der vil jeg også tage hul. Okay, guys, har I slet ikke opdaget det her? Jeg vil sende dig også, at jeg ventede bare til, at der var nogen, der skød. Så var det you hate to see it, altså. Jeg skød bare for langt, fordi jeg også elsker at se det. Ej. Og så også, at han misser bagefter, det var bare... Jeg skulle lige håbe på, at jeg kunne vinde nogle billige point der. Kans, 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 kans. Så det er jo sådan en spektat map der, der skal man jo bare rundt. Nej, prøv, det der, det var ikke engang fordi jeg spækkede. Jeg spektatede det ikke engang, jeg tænkte, jeg så det først, men så da jeg havde set det, så tænkte jeg lige, ej, jeg skal lige dobbelt tjekke. Jamen, jeg skal ud i den brutale led, jeg ved ikke, hvor det er hen til, men der skal jeg... Charlies. Der er en anden AG, pis. Det hader du at se. Wait a minute. Det er ikke dårligt. Det er fint nok, hvis jeg bruger mig selv som bande, ikke? Det du. Ja. Det er fint. Det kan man ikke. Jeg har lyst ikke noget. Det her vand er den eneste, der synes, det ser rigtig indbydende ud. Jeg har lyst til at hoppe i. Det har jeg virkelig også. Jeg hopper i det. Det er det forkerte. Jeg elsker at se det. Men er I allerede færdige? Jeg tog et andet hul. Du tog et andet hul? Ja. Er der? Hvor? Ja. Hvor? Det der med, med snydehullet, det er i nummer 3. Der kunne man lande i. Nå okay, Bimses, det er, at du kan godt bruge vandet til at hoppe i. Hvordan? Så du kan bare tage den lige direkte, så hopper du ned, så skal du bare time det med, den hopper op igen, det der. Men står jeg ikke bare og hopper nu? Jo, nej, den kommer nemlig. Det burde den i hvert fald. Ja, så du kan bare skyde hen over vandet, så du hopper op på den. Det er ikke rart, det der. Altså, hvad sker det her? Ja, du skal bare time det med, at du lige ryger op, når det er. Ja, de vil kan... Op. Med meget lange ører. Ej. Nu fik jeg tilbage til start. I har. Jamen, jeg tænkte på det der, du sagde, Saki. Det kan godt være, det andet er nemmere at bimse. Ej, men hopper længe. Ja, det har jeg ikke tid til. Nu piss. Er det bare... Pis! Det er 14'er! Hvordan man må hoppe så meget? Hallo. 14'er nu, kan den der? Det gør jeg, for det ikke. Jeg gør her. Jeg har hoppet her i 20 sekunder nu. Altså, hvis du skulle gøre noget, skulle du trykke R, så gå efter et andet hul. Vær heldig. Nej, R! Nej, jeg kan trykke R. Jeg skal trykke R. Jeg ved ikke engang, hvor det andet hul er. Det er ikke den på tælle i der. Det ved jeg, ja, men... Ikke når, når der, og... Ja. Og det der hul. Nej, jeg troede faktisk, det var det en gang tilbage. Du elsker at se det. Nej, man havde virkelig set det. Hvordan kan du stadig være på anden plads med en 14'er der? Nej, men det gav jeg heller ikke. Jo, du det er du. Det er du. Det opdaterer bare ikke. What? Du kan så langt foran? Ja. What? Hvor skal vi hen? Jeg skal lige se, om der ikke er nogen snyde... Ja, men jeg gider kun at kigge efter, hvis jeg ikke ligger nummer 1. Ellers synes jeg, det er hacks. Det er min regn. Ja, men er du klar, hvor langt bagud jeg er? Nej. Skal vi der? Jeg kunne ikke finde noget snyde her. Nej, det er bare en bande. Jeg er snød. Snød du? Virkelig wait, meget. Hvordan snød du? Er du et hul? Du er ikke i hul. Nej, jeg er ikke i hul, men jeg kom der... Jeg sprang lidt af loop over. Vent. Vent hvad? Vent hvad? Sprang fuldstændig loopet over. Jeg skød bare helvedes til. Hallo! I skulle flytte dem. Hallo. Jamen, jeg skal lige finde ud af, om man skulle op eller ned der. Okay, det var ikke meningen. Jeg skruer nok igennem det samme. Jo, jeg har den. Men jeg rammer ikke. Nej, hvad laver jeg? Jeg får nok en 14'er mere her. Det...
Det er faktisk uheldigt. Kommer man lige spikker min nærmeste konkurrent. Hvad er det her? Du skal yes, med. Jeg kan med spawn. Hvad er det her? Du kan ikke komme meget fart på dig ind. Hvad er det her? What? Hvorfor tyrer den mig rundt? Det er løgn. Ned igen nu. Sæt nu bare masser af fart på. Du kan ikke få for meget fart på det. Jo, det gjorde den første gang. Nå, okay. Hvad fik du for... Hvad sker der? Jeg gjorde det ikke! Jeg ryger i! Okay, så flyver man bare helvede sig. Ja, jeg flyver skud. Og hvad så? Så vi tager en gang i, eller hvad? Nej, du ryger i om to slag. Hvem sagde du i? Ej, det er du ikke. Nej. Godt nok. Jeg brugte 8 skud på. Nej, okay, der er for meget fart på. Super. Jamen, prøver jeg. Jeg er tjør ude for syg, jo. Ja, det er 2-14 i træk. Tak for førstepladsen, Movie. Beduna skyder i. Som ikke er Beduna. Det kan jeg da ikke. Jo, det er Beduna. Det er mig. Jeg kigger bare på farven der. Du er stadig nummer 2. Ja, men nu er jeg jo langt efter. Men hvis det bliver mere og mere crazy, så... Det ja, vi er i en crazy village lige nu. Ja, alt kan ske. Ej. Okay, det var for sent. Nej. Nej, jeg må ud og mærke det. Ross, hvad kunne man ikke lide? Det er crazy det her, mand. Åh, så blev han bare Jamaican, mand. Jeg siger, det er crazy det her, mand. Hvad hedder ham der? Det er crazy, mand. Ham der fra Altinget, dengang de kom ind i Folketinget. Sagde han et eller andet. Fra Altinget, skal vi ind i. Hvad han hedder? Uffe et eller andet, tror jeg. Elbæk? Ja, ham. Fuck this. Det er jo, I'm crazy. Det er noget i den stil. Det var ikke så jamaicansk. Nej, måske. Måske helt meget. Nej, du elsker at sige det. Jeg hader at sige det. Og jeg trykker også F før, så det er nok en 14'er det her. Men man rører hen og han tilbage? Ja, jeg kan ikke komme op her. Jeg tænkte, du ligger bedre der. Nej, du hader at sige det. Jeg bliver nødt til at finde et andet hul nu at gå efter. Nej, hvad? Nej, jeg kommer til at trykke F. Det er jeg skulle trykke V. Ej, du hader at sige det. Hvor er det, man skulle være? Jeg forstår det heller ikke. Ej, man elsker at se det jo. Dang it. Ej. Du har virkelig ikke noget mod at se det. Jeg ramte det der loop 2 gange. Jeg skulle bare skudt en gang til, så de havde en bedre vinkel. Kønne, er du i? Ja. Oj. Pis. Beduna, som ikke er Beduna, men Bimse with the trick shot. Okay. Ja, Bimse, han... Hvad er det, der er for noget røg? Det var ikke smart. Det er en total. Jeg forstår simpelthen ikke, hvor der er ikke nogen, der faldet i det. Så op. Du skal hele vejen hen til den der ramte. Du skal lige for det luls. Men skal du lidt længere, så du flyver op. Så du skal ligge derhenne. Okay. Okay. Lidt mere fart, så er den der. Jeg skulle lige have overblik, jo. Jeg er så forholdsvis til at ramme det der. Alt for blødt slag. Hvis du vil have et overblik, så vil jeg anbefale V. Ja, den har jeg brugt. Kan ikke trykke F i hvert fald? Hvad gør F? Der kommer du til at gå tilbage til den, hvor du lige har været. Du bruger 2 skud på. Nå, fedt. Vil du bare flyve? Og så jeg tror, man, det jeg tror jeg nemlig ikke, man kan. Jeg tror ikke, man kan i en. Jeg vil gerne. Hvor skal du hen, sagde I? Hen på nærmere banen, jeg tror jeg bliver tapet tilbage i nemlig. Oh, jeg er også på vej. If you like this course, give it a good rating. If you like this course, give it a good rating, of course. Jamen, jeg bider den også over. Ja. Yeet! Very close. Yeet, I me daddy. I am a yeet machine. Så er vi en crumbler. Det er en work crumbler. Okay. Okay. Mr. Sergej, du spiller et andet hul. Oh. Er du inbounds? Ja, men jeg har lyst til det her. Eller burde det lige tage en... Nej, Emil, den der... Den der portal, der ligger i... Den anden portal, der er i de der, ikke? Nå, røg du en portal, Sergej? Ja. Nå, men så tror jeg, det er rigtigt nok, men det er bare for at leve. Hvorfor skød du ikke efter det hul i træstuben? Er du en pusse af? En træstuben? Ja, lige til venstre for dig, hvis du kigger hen mod hullet, så baglæns. Der vil jeg sgu da gerne hen. Jamen, det skulle du da have gjort, da du skulle over rampen. Jeg prøvede at skyde efter det der hul. Ja, men det var da dumt. Det var altså, det der. Åh, det er et snidehul, det der. Den betalte du bare i, ikke? Nej, du elsker at se det der. Du havde også set det, jeg smider den væk nu jo. Ja, du gør. Du joker. Joke. Everybody. Jeg ramte modsat i portalen, så jeg ramte den der portal, Saki røg igennem, men så fløj jeg op til det rigtige hul. Du hader se, det. Det elsker man at se. Jeg bliver også lige for at så bare skyde den i nu. Du hader se det. Det var også et helt andet map, det derhenne. Det er jo hul 16. Jeg tror, jeg havde 16. Hvad er vi på nu? Det var 14, det
Der stod 14 rundt om flade. Jeg fik ikke 14 på fjerde gang. Ej, nu vi. Så er det din tur til at få en 14 om lidt. Jeg vender på points. Det er crazy, det her. Det kan vi da nej, godt blive enige om. It's not me turn. Er der mål nede i nogle af de der firepits der? Det håber jeg ikke. Jeg har ikke kigget. Jeg håber ikke. Jeg landede en af dem. Der var ikke i den. Okay. Nej, det er det ikke. Prøv mig frem. Det kunne være frækt, hvis der var i den først. Det var lidt sjovt. Dirty, dirty. Lidt dirty, dirty. Jeg bliver grillet. Jeg håber lige, du bruger en masse slag på den her nu. Det, det gør jeg også. Altså, det. Jeg bliver grillet. Jeg røg ud af natten. Du skal ikke choke. Godt choket. 20 meter. Hvad nu, hvis man ikke kan lide... Sådan. Choke me daddy. Eller... Nej. Bare masser af fart på, så du kan komme helt vejen rundt til fladen, Uffe. Jeg tror på dig. Det tror jeg er en dårlig idé, er det? Tror du lige, hvad Benuni gjorde? Jeg tror faktisk, det er en rigtig idé. Han har ret nu, Uffe. Okay, ikke så meget fart. Det var en dårlig idé. Det var en god idé, Uffe. Bare blive ved med det. Gør den lige lidt mere. Du er stadig alt for langt foran. Ja, det er rigtigt. Nu er vi bare fuld knald på. Nej, du den over. Puh. Selvfølgelig er jeg en overbider. Ej. Nu kan du ikke lige... Nej. Ej, det er okay det der. Nu taber en masse rang. Lidt spændende igen. Jeg er også kommet inden for to af dig, Saki. Det er lidt... I skulle ender sikkert med at tage den. Det ved hvis jeg gør det, jeg var... I sko tango alla ka. Åh ja, det er rigtigt, mand. Du har lavet The Comeback. Se Compaq. Jeg hjalp lidt med, at I bare 14 hele tiden. Nej, så spawner vi sådan. Det er jo bare en fordel for mig. Nå, det er bare en ud af vanen. Nej, det mener du ikke, det der. Nej, Saki! Nej. Ej, jeg synes ikke igen. Jeg spawner inde i målet. Altså sådan, mit kamera er bare inde i målet. Det er bare sådan, nå okay, det var ikke så hemmeligt. Ah, okay. Wow. Nej, hvad? Wow. Men okay. jeg sagde det lige så snart. Ja. Kant. Lige så snart, hvad skulle du i? Vent, hvad? Der er et mål i baby, mand. Nå. Jeg kan godt lide det her med. Prøv, så bliver det bliver en V-kamp, det her. Så, hvor vi... Der var ikke nogen, der ved den. Der var ikke nogen, der ved den der. Ej, men det er fordi, jeg har jeres cam så langt ud. Ja. Så langt. Den måde, vi kan lige spille på. Skal vi også have den på en speciel sensitivity, eller hvad? Er det reglen nu? Power. Var der nogen, der fandt en anden sneaky vej? Ja. Hole in one. Hole in one. Hole in one vejen. Hole in one. Jeg kan ikke lide, når man sådan glider så tæt på kanten her. Det giver mig lidt nøjere. Jeg kan ikke lide, når vi spiller på den måde der. Jeg blev fedt over kanten. Nej, det gør jeg også. Jeg blev splittet den modsatte vej, Saki. Det ved jeg ikke, om jeg godt. Det er det samme, tror jeg. Det er mere eller mindre den samme vej. Og is. Den smadrer mig bare ud over kanten med det der... Kønne... Ja, det er altså her, hvor jeg bare vælger tyre over... Jamen, spillet, det driller mig lidt her. Okay, så jeg når lige at spawn, så bliver jeg bare tyret ud til en anden side. Så bare. Ikke gør det der igen, spil. Jeg er et overbid. Don't do it. Ej, der tog jeg simpelthen. Der kunne jeg lige have taget nogle point der på dig. Jamen, jeg laver ikke overbidning. Ej. Jeg er jo ikke en pussy. Så kommer Badona lige og skubber til mig. Ja, det er faktisk lidt kedeligt. Klar sagt i det nu, fordi så kan det godt være en pussy. Det gør jeg ikke. Så venter jeg. Du har masser af tid til ikke at være en pussy. Okay, jeg er en pussy. Jeg skal ikke smide noget over styr nu. Især fordi det kan være, det tager så lang tid at få den der vinkler. Jeg hopper i vandet, og nej, det er 30 sekunder. Oh. Ej, hvem ramte mig lige? Nej, jeg space dunk, og så rører jeg op. Det er faktisk... Du havde at se det. Platformen. Okay, jeg tror ikke, jeg kan nå at... Nej, du hedder at se det. Okay, sådan skal du altså tyres ud i det sidste hul nu, Uffe. Jamen, jeg er med, Saki. Nej! Jamen, vi bliver nødt til at sabotere nu, ellers har vi ikke chance. Er det to af der lige slår sig. Jeg lavede en Uffe. Jeg hoppede op af målet igen. Nej, du lavede en Saki. Uffe, han fik en perfekt i. Nej! Nå, tid. Ej, okay. Det er ikke i orden. Det er ikke noget spæk til det her, det er bare fremad. Ja, det er altså et velgørenhedshul det her, kom så. Nej! Ja, yeah, ud med dig. Nej! Jamen, jeg blev også saboteret. Jeg skal så langt frem til det hul, og så kan jeg stå og vente på Nufi.
Og så håber jeg på, at du er tør for tid, fordi jeg skal trille hele dagen igennem igen. Fuck dig. Altså, det er et ordentligt velgørenhed. Det vil da good rating. Velgørenhedsmål. Oh. Er det et velgørenhedsmål? nej. Well. Ej. Vi skal skyde i hvert fald et par gange. Jo, det er et fængsel playing, ja. Ej, hvem? Ej, altså. Vil du nødt til at skyde sin newfie, ikke til mig? Jeg gør ikke noget. Der er ligesom en i os. Nej. Nej, jeg er ikke ved duene. Hvor er så det her bus? Nej, der er sgu iskobre, så du er en blå med. Nå, hej Saki. Er det ikke mig? Stop. Jeg lige holde øje med, hvordan nu vi sniper os rundt om nu. What? Nej, det er min. Nej. Let's go to the mall. Jeg skulle have ventet dernede selvfølgelig, og så sniper vi dernede fra. Ja, men Saki, du får andenpladsen, kan jeg godt se. Ja, men du hader at se det stadigvæk, altså. Nej, der er ingen, der hader at se Nufi. Nej, jeg skulle vente der. Ja, ja. Jeg ville gerne blive frem, jeg vil lige ud. Nufi på førstepladsen er det bedste syn, fordi prøv at lægge mærke til mig, når jeg får en kronebog. Det er en kronebog. Wow. Det er jo en glad mand lige nu, altså. Isko, hvis du lige rykker din kylling lidt til højre, så er vi der også. Min tilde skal heller ikke tilde så meget mere, for den er der. Jeg er så tæt på. Beduna tror jeg også er meget tæt på at have en flot. Jeg tror det er sådan en Bimse sagde nu bedre, han kigger den anden vej. Han kommer bare aldrig rigtigt derop, vel? Nej, jeg tænker det samme. Wow.